Hvad er en god kasseopgave? Det er jo rigtig meget individuelt, men hvad er en god kasseopgave? For mig så er det en opgave, der handler om en kontekst, som børnene kan sætte sig ind i. Altså børnenes kontekst. Det skal handle om nogle ting, som de direkte kan relatere sig til. Det skal ud over det være en opgave, der helt naturligt lægger op til, at man bliver lidt nysgerrig på at finde forskellige løsninger, og dermed bruge CAS som modelleringsværktøj. Så CAS som modelleringsmulighed er rigtig god. Jeg kan godt lide, at børnene bliver sat i en situation, hvor de skal undersøge, og dermed bruge CAS. De skal eksperimentere. Og dermed bruge CAS. Og så skal de gøre det, at de finder, eller at de skal udfordre sig selv. Med CAS-værktøjet. Finde de muligheder, der er. De skal gøre det præsenterbart. Med CAS. Præsentere. Måske staves der noget lidt. Vise væse. De skal gøre det sådan til, at andre kan se det. De kan på den måde bruge matematikken til at komme længere ud, fordi at det er nemmere at forklare og vise andre mennesker det, man har lavet i CAS-program. Fordi det præsenterer sig bare bedre. Og så tænker jeg, at det man ikke skal, man skal ikke bruge CAS. CAS skal ikke være børnenes lommeregner. Regner. Og det skal ikke være en erstatning for at lære matematik. Det skal ikke erstatte læring i matematik. Men det skal understøtte. CAS skal understøtte og give muligheder. CAS skal give muligheder for børnene, sådan til at de kan bruge det matematik, de har, langt bredere. Det skal hjælpe dem. Det skal give dem muligheder for at samle værktøjer. For eksempel at putte GeoGebra ind. Det er jo rigtig smart. Læg Excel ind. Så det skal give muligheder i forhold til at vise det til andre, i forhold til at implementere andre værktøjer, som CAS og GeoGebra. De skal give det mulighed for at sætte deres eget personlige præg på opgaverne. Det skal give mulighed for at understøtte det budskab, som de nu har med deres opgave. Jeg tænker, at CAS kan tage børnenes matematikproduktion op på et nyt niveau, nyt level.